Østlands Jernbanemuseum i Ryomgård den 21. juli 2013. Der er et af de arrangementer, hvor der kører damplokomotiv fra Aarhus til Ryomgård. Der er sådan en vendeanordning her i Ryomgård, hvor toget bliver vendt på håndkraft. Jernbanemuseet har åbent hver weekend fra kl. 11 i sommerferien. Og der er dels nogle udvendige faciliteter, og så er der et indvendigt museum. Et stykke togvinding. Foregår på den her cirkelskinne. Han har sgu ikke fyret så meget igen. Nej, men han kan godt køre sådan en helt tur uden at fyre Aarhus herud. Nej, han har fyret, sidste gang fyrede han i hånd, så der gav han hånd, og så kunne vi løbe hertil. Ja, ja, rigtigt. Ja. Fordi vi har mugebo i. Den lå op på... Ja, hvad lå den på? 10,5 kilo, da vi kom herud. Ja. Og det er jo, det er jo, og hvad er betrykket? 12 ja, normalt. Det er jo, det er fordi, at vi ikke vil fyre på det tørre sted. Ja, på kornmarkeren lige. Lige så snart vi fyrer, så er der uro i fyret, og så når vi kører, så giver han jo løren oven ud, selvom vi har gjort alt, hvad vi kan. Ja, ja, det er klart. Man er jo over askkasse. Hvis der ryger sådan en kornmark, så bliver jeg nok sure. Hvad med fagligheden omkring sådan et damplokomotiv? Der er mange ting, der skal forstås og passes for, at man kan køre med det. Jamen helt sikkert. Altså, det kræver, at man har en god baggrund for teknisk forståelse i det hele taget. Nu er jeg selv uddannet maskinarbejder, så der er en del grundlag for det. Men et utroligt gammelt håndværk, jo, som kræver en hel del at holde ved lige. Men hvor får I den viden fra? Fordi der er jo ikke aktive damplokomotiver i dag. Den har vi tillært os generationer før mig, for dem, der kørte i driften, og så er det ligesom gået i arv. Så er det selvfølgelig de gamle lærebøger stadigvæk, der heldigvis gemt rigtig meget materiale fra dengang, de var i drift. Men der er vel ikke stadigvæk personer, der er aktive i dag, altså sådan med sidemandsoplæring, der kan give det videre? Nej, det er der ikke. De er desværre, døde og bort de fleste af dem, men dem de har lært opgave, så giver det videre derfra. Så det er meget med at kigge i lærebøgerne og så bruge sin viden som maskinarbejder og teknisk viden? Man behøver sikkert være, hvad man siger, håndværker for at få indblik i det, men altså alle kan lære sig op til det. Men det kræver selvfølgelig en del. Hvad er de største vedligeholdelsesmæssige ting på sådan et tog som det her? Jamen, det er jo, at en maskine den kører jo i en revision, jo, som er en vist antal årrække, før der skal laves nogle bestemte ting. Nu har vi jo for eksempel lige skiftet alle røgrørene på den i vinters, og det er et kanon stort arbejde. Det er helt klart noget af det største. Altså røgrørene, det er dem, der overfører varmen fra kullene til dampen? Det er der, hvor du har din røg fra fyret, der går igennem op gennem skorstenen, og så den på den måde overfører vandet, eller varme ud til vandet. Ja. Og det er vel egentlig det, der sidder inde i selve den store kæde? Ja, det er det nemlig. Hvordan skifter man dem? Jamen, det er noget krævende opgave. Først skal de gamle ud,
Og det gør man simpelthen ved, at man tager domer det hele af maskinen, og så får man kravlet ned, og så inden for fyrkassen af, der snitter man dem over med skærebrænder, og slår dem ind med lufthammer, og det samme det gør man ude i røgkammerenden, og så forsøger man simpelthen at trække dem ud derindefra. Hvad er det så med tætheden? Altså, er det noget, der bliver klemt sammen, eller hvad? Det bliver valset i begge ender, og inde i fyrkasseenden, så bliver det nyrør, og så børtet om, og man så lægger enderne som en krave rundt om. Altså, de skal jo selvfølgelig være tætte, og de skal jo så holde til det damptryk her, vi kører med. Hvor meget damptryk er der i sådan en maskine som den her? Drift, så bliver den kørt under 12 kg per kvadratcentimeter. Udover historisk materiale er der også en udstilling af moderne tog på Jernbanemuseet, hvor Antrans. Skinnecykel, model knallert, og her er der en lukke, motoriseret vogn af en eller anden art. Selve damplokomotivet kommer kun nogle få udvalgte gange om sommeren, men på Jernbanemuseet er der en lokomotiv her, som del af den faste udstilling. I dag går der kun tog fra Aarhus til Grenaa via Ryomgård, men i gamle dage der var Ryomgård station et knudepunkt, hvor Gjerrildbanen til Nordjylland mødte statsbanerne her i Ryomgård. Og man kunne også komme fra Ryomgård til Randers med tog. Ligesom man kunne komme fra Grenaa til Ebeltoft. Det hører lidt en svunden tid til, at der blev lavet log over sygdom hos de ansatte. Men her har vi oplistet halslidelse, mavelidelse, lungebetændelse, brok, forstuvet fod, influenza, hudeksem, lungebetændelse, nyreoperation, lammelser, lumbago, nyregrus, soleksem, gigt, nyrelidelse, muskelgigt, brækket venstre ben og så videre. Her er vi i museets hovedhal,